Fuck, hvor klamt. Du kan også være så heldig, at det bliver mellem sådan en rigtig dejlig pære eller en bussemand. Nej, hvor klamt. Og jeg gør så det samme. Hej, hvor er jeg sindssygt glad for at kunne byde dig velkommen til det allerførste afsnit af Pizza og Champagne. Setupet er ganske enkelt. Jeg besøger en gæst med en flaske champagne under armen. Vi bestiller en pizza og lader snakken flyde til pizzaen er spist og champagnen er drukket. I dette, det første afsnit, skal du møde en utrolig sympatisk mand, der vil fortælle sin iværksætterhistorie, og jeg vil garantere for, at den er noget ganske særligt. Dette er historien om en mand fra landet. En lille bitte flække nær Vejle, landsbyen Klatrup. Dette er historien om en mand med 8 butikker i Illum, eget t-shirtfirma med salg til 1500 butikker i hele Europa. Medejer af en trykkerikæde i København, penthouse-lejlighed, Jaguar, Range Rover. Hvad får denne mand til som 35-årig at sælge hele lortet, pakke 2 kufferter og med sin elskede Bulldog tager rejsen ikke alene over Atlanten, men tværs over det mægtige land USA og lande i englenes by LA og forsøge at skabe sig et liv og en karriere. Og hvad sker der, når denne mand mister alt og må begynde helt forfra? Dette er historien om en rejse fra en garage til den højeste placering på Melrose Avenue. Dette er historien, der begynder der, hvor andre historier ender. Jeg håber, I vil tage rigtig godt imod Jannik Olander, stifter af smykkefirmaet Nirlaya. Det er så lang tid siden, jeg har talt med nogen, og pludselig popper du op som en champagnepop. Med en pizza under armen kan vi tale om mad. Der er en verden fuld af historier, der aldrig før har fortalt. Og før at nogen ved det, og jeg knap nok selv kan se det, er tiden pludselig stukket af. Hvor er det dejligt bare at sidde her alene og trykke tilbage. Ja, det er meget godt. Super. Nå, men jeg synes lige, at jeg vil starte med, hvis ikke det andet var en start, så er det her i hvert fald en start. Ja. Og sige tusind tak, fordi du har lyst til at mødes med mig. Ja. Og blive en del af det her, den her udsendelsesrække, som jeg jo håber, det bliver. Ja. Men lige nu er det den første. Ja, det er fedt. Der er 0 følgere. Ja, der er 0 visninger. Ja. Der er ingenting. Så jeg er lidt nysgerrig på, hvorfor har du sagt ja til at være med? Jamen, jeg så jo faktisk dig på LinkedIn. For et 4-5 måneder siden, tror jeg, og synes, du var så skide god egentlig, og meget tillidsvækkende, og det kunne jeg egentlig meget godt lide. Og så det, I kontaktede mig omkring det, så tænkte jeg, det var en mening med. Og vi er egentlig rimelig kritiske med, hvor meget jeg stiller op til, for vi får rigtig mange henvendelser med alle mulige ting. Men vi er jo i gang med det danske marked, og jeg vil gerne støtte op om andre iværksættere, ligesom du selv er med det her, kan man sige. Og derfor der støtter jeg egentlig gerne op omkring nye tiltag, hvis der er noget, jeg tror på. Så det er jo meget godt. Jeg tror faktisk på dig. Fedt. Ja. Ah, det er virkelig godt at høre. Ja. Og så, jeg kan ikke give dem her på, de irriterende. Og så må jeg indrømme, jeg er en lille smule intimideret. Fordi at jeg synes, nu har jeg fulgt dig på Instagram og på nettet generelt, og jeg synes, du har en vanvittig lækker stil. Ja, godt at høre. Og så har jeg jo læst en historie, hvor du sendte din assistent ud med en nyansat for at købe tøj, fordi at han simpelthen havde så sindssygt dårlig stil. Det er rigtigt. Hvor har du læst det hen? Men det er faktisk rigtigt. Ja, det er rigtigt. Prøv lige at fortælle, hvor dårlig stil skal man have, for at du sender din assistent ud og køber tøj til vedkommende? Dårlig stil. Der var for meget brunt, og for meget... det gik ikke. Det var en nyansat på vores kontor i LA. En sød lille fyr, vi havde fået ansat, som kom han direkte fra skolen. Nej, det gjorde han ikke. Han kom... Ja, det var lige før. Men han var sådan lidt intern til at starte med. Han endte med at blive fastansat, faktisk. Og han var dårlig klædt på. Det gik sgu ikke. Det kunne jeg simpelthen ikke have lyst at se på. Jeg er meget visuel. Og... det, vores kontor er et fedt kontor, og folk ser godt ud og går op i, hvordan det ser ud. Og, fordi vi sælger jo et livsstilsbrand, altså det er jo lifestyle og hele det her LA. Og, ja. Så tingene skal bare spille. Vi bruger mange timer sammen. Vi bruger meget tid på kontoret og sådan nogle ting. Og
i modsætning til mange andre kontorer i USA, som jo bare er sådan nogle grå og brune bokse osv., der er vores kontor super fedt, meget mere europæisk, og et åbent kontor og betongås osv. Så vi sendte min assistent ud med ham her, og de var i Zara og hen til Morris, og han fik sgu nye sko, nye bukser og bælter og skjorter og det hele, så det var en helt ny person, der kom tilbage. Han blev også fastansat senere jo, så ja, det hjælp. Jeg har prøvet fem forskellige sæt tøj ud. Ej, det, sammen med min hustru, så nu får jeg det helt dårligt. Det går ikke. Jamen, det går ikke, skal. Bare roligt. Tak. Ja, det er tusind tak. Ja. Hvad er din værste vane? Min værste vane... godt spørgsmål, det er jo ret dybt. Ja, det er pillow talk. Der skal jeg lige tænke over, hvad er min værste vane? Jeg arbejder sgu nok for meget. Altså, jeg kan gå på kontoret. Jeg kan lande fra Europa i LA en søndag. Så kan jeg gå på kontoret mandag morgen kl. 9. Så kan jeg godt arbejde kl. 4 næste morgen. I et hug. Okay. Det er en dårlig vane. Det kan jeg godt gøre en 2-3 dage i streg. Hvis ikke min kære siger, nu må du fandme styre dig. Så den var fuld skrald. Ja. Så er hun lige med at spise. Vi går til at spise med mad, så tager jeg tilbage på kontoret igen. Det er en dårlig vane, faktisk. Så det er mere, hun synes mere, det er en dårlig vane, end du gør? Jeg elsker at arbejde. Altså, jeg er fuldstændig bit af det. Det kan også godt være, jeg er for meget på min mobiltelefon. Jeg bruger rigtig meget tid på den skide telefon, uden jeg tænker over det. Har du prøvet den app, der hedder Moment? Den har jeg. Det kommer op en gang med nu. Det er noget nyt, ikke? Det begynder at vise, hvor mange timer. Jo. Jeg får det helt dårligt. Så det ikke sige, hvor meget tid jeg bruger på den. Det er sygt. Det holder vi hemmeligt, så. Ja. Så springer vi til det næste Peter Talk spørgsmål. Yndlingsfilm? Der er vi nok over i sådan noget Godfather. For at sige det, ikke? Men altså, dem, de er fede jo. Altså, ikke? Er det ikke bare det? Det er bare, det er fantastisk. Ja, de er cool. Ja, de er fantastiske. Ja. Hvad er det dummeste, du nogensinde har gjort? Det er at ansætte en kæreste, tror jeg, i mit firma til at arbejde med mig. Det efterfølgende spørgsmål vil være, hvordan gik det? Det gik rigtig skidt. Vi stoppede selvfølgelig, og hun var en rimelig ustyrlig ung dame. Hun var model, da jeg mødte hende, og skulle ville så stoppe med det, og uddanne sig selv som grafiker, mens hun var datet mig, og blev så ansat som grafiker hos os, og overtog faktisk, og hun var pissegod også, og arbejdede for mig som grafiker i et års tid. Men vi stoppede, og hun tog så alt det grafiske arbejde ned på et harddrive, og så fløj hun til New York og kidnappede harddrivet med alt det her. Jeg blev ikke udleveret uden et eller andet fuldstændig åndssvagt. Så det var sådan, det gjorde mig opmærksom på, at jeg skulle aldrig ansætte en kæreste igen. Så det var virkelig dyre lærepenge i ordets bogstaveligste forstand? Det blev det så, ja. Vi fik den så tilbage i det mindste. Ja. Arv min arm. Hvornår er du sidst blevet sådan rigtigt overrasket? Det er et godt spørgsmål. Jeg var i Marbella her for 2 dage siden jo, på det her sidste. Vi talte om, hvor jeg var nede hos Jesper Buch og den her iværksætter, hvad hedder sådan noget, messe, convention, eller hvad man kan kalde det, ikke? Hvor der var en 350 unge iværksætter. Og jeg blev sgu egentlig både lidt overrasket og benovet over, hvor tændte de her unge iværksætter er, og hvor søde de er også. Jeg bor i USA til dagligt jo, og kan godt egentlig glemme, og jeg bliver benovet over nogle gange, hvor søde danskere egentlig er. Og det rører mig faktisk på en meget positiv måde. Utroligt søde mennesker, altså. Altså i forhold til amerikanere? Ja, helt sikkert. De er meget mere oprigtige og bare udadtil ærlige og søde på den gode måde. Mm. Det kan man godt blive helt rørt over, når man bor i USA, hvor cash is king og også det er deres religion. Ja. Så det er det, det handler om, ja. Har du en guilty pleasure? Ja, det har jeg desværre. Jeg er faktisk fuldstændig sundhedsnarkoman og lever sundt og har en mulig ritual og ting og sager, som jeg gør for at leve sundt. Jeg spiser ikke morgenmad. Jeg spiser faktisk ikke før ved en 1-2-3 siden om dagen. Jeg kører noget, der hedder intermittent fasting. Det vil sige, at jeg spiser mellem 2-3 stykker om eftermiddagen, og så har jeg sådan et åbningsvindue på 6-7 timer i døgnet, hvor jeg spiser. Det vil sige, at jeg spiser mellem 2 om eftermiddagen og 8-9 stykker om aftenen senest. Og så spiser jeg ikke noget igen for 9, altså næste morgen, så næste eftermiddag igen. Så drikker jeg hver morgen kamillete med en fuld citron kørt i og et fuld shot ingefær, frisk ingefær i også.
så sund hele vejen igennem på alle mulige måder, træner og alle mulige ting, men så kan jeg sgu godt finde på at komme hjem om aftenen, så kan jeg godt sidde og snakke chokolade, eller lige gå rundt og snakke et eller andet sted, og jeg har sagt til min kæreste, hun må ikke have noget i huset, hun prøver at gemme det alle mulige steder, jeg får støvet op alligevel, så kan jeg sidde, når hun er gået i seng, og gå ud og støvet op, og bare gå ud af alle mulige åndssvage ting. Det er en guilty pleasure. Ja. Da jeg sådan første gang stødte på dig og din historie på internettet, der rendte jeg ind i sådan en fordom omkring, at du var sådan en 19-årig party dude, der tog til USA og flækkede et armbånd sammen, og så var der en anden kendis, der så det, og bang! Instant overnight, så var du bare the big shit. Og så i forbindelse med det her interview har jeg jo læst lidt op på dig. Ja. Og jo med skam fundet ud af, at sådan hænger det bare overhovedet ikke sammen. Så hvis jeg skal efterlade noget med det her program, den her udsendelse, så skal det være, at den, der lytter til det og ser det, ikke sidder med den samme fordom. Jamen altså oprindeligt, så er jeg jo fra en lille by, der ligger mellem Kolding, Vejle og Fredericia i trekantsområdet, der hedder Klattrup. Og det er virkelig en klat. Der bor 70 mennesker i byen, og jeg kommer fra sådan et land, hvad hedder landhussted, tror jeg det hedder, eller sådan noget, hvor vi havde lidt høns, og vi havde tre køer, en hest og grise, og da jeg voksede op, altså min mor og far ville gerne have, at vi skulle vokse op sådan et sted, ude ved skoven. Og vi havde alle mulige former for krybdyr og insekter og fisk, og vi måtte prøve at have alle dyr. Der blev aldrig sagt nej. Men, og det var en fed måde at vokse op på, men jeg voksede også op et sted, hvor jeg tænkte, hvad fanden laver jeg her? Fordi jeg er ikke et landmenneske som sådan. Ser jeg tilbage nu, så er jeg utrolig glad for, at jeg voksede op med de værdier, som man har ude sådan et sted der selvfølgelig. Det har fulgt mig egentlig hele livet igennem, og sikkert en del af min integritet osv. Men jeg er meget mere storbymenneske, og mine brødre bor stadigvæk derude, og to af dem, en bor i København, men lever et helt andet liv, end jeg gør i dag. Og jeg trives virkelig i storbyen. Så da jeg var 19 år gammel, der flyttede jeg til London, købte en enkelt billet, røg til London, og jeg vil gerne over arbejde i fashion. Så jeg røg over og blev ansat ved Harvey Nichols, og som virkelig var the number one herretøjsbutik i Europa. Og der var jeg et års tid, så røg jeg videre til München, hvor jeg kom til at arbejde for Ralph Lauren. Så tog jeg lige et års tid, hvor jeg var nede og stod på snowboard i Østrig en sæson. Så var jeg på Ibiza, jeg var bartender, og så var jeg tilbage i Val d'Isère en sæson og snowboarde og så videre. Og så begyndte jeg at virkelig, omkring 23 års alderen, begyndte jeg at beslutte mig for at være virkelig seriøs nu. Startede som chef for Ralph Lauren i Hamburg. Jeg havde jo som sagt været ansat ved Ralph Lauren i München, det var den samme ejer. Det var den bedste sælger. Rimelig aggressiv sælgerstil, og det var fordi jeg havde en god vane med at gå i byen om aftenen. Jeg elskede at gå ud på klubber og danse og fyre den af nede i München på en klub, der hed P1's, som er sådan en notorisk natklub. Og det var jo ikke sådan noget, man købte flasker dengang. Altså jeg var 21 år gammel, 22 år gammel, men bare for at komme ind og lige købe på drinks og imponere nogle damer og noget, der skulle jeg jo have lidt cash til. Det blev man ikke rig af at være i en tøjbutik, så jeg var på provision, altså fast løn og provision, så jeg skulle bruge den provision, så jeg gav den altså maks gas, og jeg kom altid for sent, for jeg havde været ude natten før, men de elskede mig alligevel dernede, cheferne, fordi jeg solgte sgu så mange varer. Så jeg blev tilbudt det job her i Hamburg, og der sagde jeg simpelthen, prøv at høre, det vil jeg gerne, hvis jeg må tage fri, tage hele min ferie på året, spare den sammen og tage til Ibiza og være i 6 uger. Og det gik de med til. Og så sagde jeg, og ud over det, så skal jeg også have 7 uger, hvor jeg læser på Niels Brock i København. Det var et kursus, Niels Brock havde lavet på det tidspunkt, hvor man, som hedder Akademiøkonom, hvor man kunne lave med detailhandel som speciale. Og alle de andre var ved dansk supermarked og nogle store firmaer herhjemme. Jeg var den eneste, der var i udlandet. Jeg var den eneste, der kom selv og søgte ind. Jeg var også den eneste, der selv betalte for uddannelsen. Og den gik så ud på, at man kunne være 1 uge af gangen nede på et eller andet sted nede i Karlslunde, hvor man sov og boede, og så læste man om dagen og om aftenen og om natten også, og lavede opgaver og sådan nogle ting. Og så kunne man bruge de her ting tilbage i sin virksomhed, kan man sige. Så det var en sådan, det fungerede, og det tog 2 år. Og jeg bestod sgu også, og så stod jeg nede i Hamburg her, og var, jeg var faktisk chef for butikken i Hamburg. Og det var mellem 24 og 26. Da jeg er 26, der bliver jeg så headhunted af en, der hedder Richard Miller, en amerikaner, som bor her i København.
Han har lige købt Brøn Andersen-koncernen. Det var den fine 150 år gamle herretøjsbutik, der lå på strået, den fineste, der er på det tidspunkt, der har været i Danmark. Og der hører så 10 andre butikker til rundt omkring. Den har han købt med nogle investorer, og Rich var en super cool fyr. Amerikaner fra Newport Beach, der havde bygget Dickies og andre mærker op herhjemme. Og kort sagt, så blev jeg faktisk headhunted gennem Ralph Lauren, fordi han, Rich elskede Ralph Lauren og ville bygge Ralph Lauren op i Danmark. Ralph Lauren sagde så til ham, at prøv at høre, hvis du skal det, så skal der fat i ham, den dansker, der er nede i Hamburg. Så jeg blev headhunted hjem til koncernen herhjemme og flyttede faktisk hjem til Danmark efter at have været ude i 7 år. Så kom jeg til København og startede op herhjemme. Og jeg fik en stilling i den her koncern som min mellemleder, hvor jeg skulle stå for Ralph Lauren i Ilum, der lige var åbnet, og Ralph Lauren-butikken i Brøden Andersen. Jeg gav den gas, arbejdede helt vildt, og jeg havde det sindssygt godt med ham, Rich, for jeg talte jo flydende engelsk. Mange af de andre i koncernen, det var nogle lidt ældre herrer, som ikke talte så godt engelsk, og ikke kunne kommunikere med ham på samme niveau, som jeg kunne. Rich og mig, vi fyrede den af. Vi var på Victor hver fredag og drak champagne og spiste jordbær, og han havde et motto, der hed Money is no issue. Det kunne jeg sgu meget godt lide. Så der blev sådan ligesom, der så jeg ligesom den indgangsvinkel til tingene første gang. Efter 3 måneder blev forfremmet til at være sådan højere oppe i koncernen, og efter 3 måneder mere, det vil sige 6 måneder, var jeg direktør for det hele her, lige under ham. Der var 180 ansatte cirka, og var rundt i alle butikkerne sammen med ham og tænkte nye koncepter og arbejde med ditten og datten og personale og alt det her. Og det var jo, altså jeg var kun 26 år gammel, og lige blevet 26, så det var sådan en rimelig stor stilling, jeg havde. Han giver en meget gas, Rich, så investorerne på et tidspunkt bliver så trætte af ham, at de kan se, at han har købt for meget ind. Han kan ikke styre det byggeri, der er i gang med at blive bygget om i Brøderen Andersen og så videre, så han bliver faktisk fjernet fra posten. Og så kommer de til mig og siger, prøv at høre, du er den næste. Du er den, der ved mest om det, for du arbejder tæt på Rich. Du arbejder meget, du gør det godt. Du bliver herfremme nu til CEO. Så er jeg CEO for det hele. Og de kunne se, at de manglede penge. De vil ikke skyde flere penge i det. Så fik jeg en uge til at komme med en redningsplan til firmaet. Og det gjorde jeg så. Og den redningsplan, det var faktisk at sælge alt, hvad vi havde, og lukke nogle af butikkerne og koncentrere om det, der virkede. Og sælge fra. Og vi lavede et kæmpe ophørsudsalg i Brøderen Andersen og prøvede at sælge butikken og tjene nøglepenge ind på den osv. Vi solgte Ralph Lauren i Ilum og Polo Jeans i Ilum osv. til mig selv. Og der fik jeg så min første chance for at blive selvstændig sådan rigtig. Jeg havde selvfølgelig haft nogle små firmaer, der var teenager og sådan nogle ting, og solgte guldfisk og rengøringsfirmaer, og solgte æg fra min æggefarm med dværghøns til min mormor og alt muligt andet. Er der gode penge i guldfisk? Nej, det var der ikke rigtigt, men det var min hobby, og jeg fik sgu da guldfisk bredt ud i hele den by, der blev 70 indbygger, så alle havde akvarier i hele byen. Så der blev solgt nogen, og der blev også solgt nogle dværghønsæg, men jeg blev sgu ikke rig af det. Men altså, jeg handlede og vandlede gennem hele mit liv. Så nu stod jeg faktisk lige pludselig og ejede Ralph Lauren i Ilum selv som 26-årig. Før jeg kunne få lov at overtage den, der skulle Ralph Lauren i USA godkende mig, fordi at det var den yngste, jeg nogensinde havde fået lov at åbne en Ralph Lauren butik. Så de skulle have amerikanerne til at godkende. De godkendte så, og jeg gik i gang med at drive Ralph Lauren butikken i Ilum, og den havde jeg i 5-6-7 år. Jeg startede ud med Ralph Lauren til herre, og så havde jeg Ralph Lauren børn, og så lavede jeg Polo Jeans Polo til damer og herrer. Så overtog jeg Hilfiger butikken ved siden af, fordi jeg kendte direktøren for Hilfiger, og den kunne ikke selv finde ud af at drive. Så overtog jeg den, og så startede jeg ud med Polo Jeans, med Hilfiger Jeans, damer og herrer osv. Så jeg havde 7-8 butikker inde i Ilum faktisk. Og jeg var omkring 30-31 på det tidspunkt, gav den gas derinde, og så startede jeg med en partner nogle outlet butikker ude på strøget, havde vi tre butikker på strøget, arbejdede som sindssygt, altså fuldstændig vildt. Så begyndte jeg at sælge nogle t-shirts i de her outlet butikker, og så lavede jeg t-shirt firma, det gik også godt, det hed Gorilla. Og vi solgte sgu til 1500 butikker til sidst rundt omkring i hele Europa med printede t-shirts. Så købte jeg mig ind i en trykkerikæde, fordi at vi skulle have trykt de her t-shirts, så jeg var medejer af en trykkerikæde i København og alt muligt. Jeg havde på det tidspunkt en dansk kæreste, som sagde til mig, prøv at høre, jeg ser jo aldrig dig, altså hvad er planen med vores forhold, fordi du arbejder altid, og jeg ved godt, jeg er ikke nummer 1 i det her forhold, jeg er nummer 3, fordi at din business, det er nummer 1.
Nummer to, det er en engelske bulldog, og det er nummer tre. Og det havde hun også ret i. Det var jeg faktisk rimelig ærlig omkring. Og ja, så måtte jeg sige, det er sgu rigtig nok. Altså, men jeg sagde, giv mig lige halvanden års tid, fordi så har jeg tænkt mig at sælge det og det. Så bliver der meget mere tid til os to, og så har vi tid til at hygge os. Og penge også, og sådan nogle ting. Selvom det er cool, så tager jeg til New York og går på skuespillerskole. Så i et normalt forhold, kan man sige, der skulle jeg have tænkt, åh nej, du tager afsted et år. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg tænkte, fedt, så er der tid til at arbejde. Frygteligt lange gang. Men hun tog også til USA, og der begyndte jeg at flakke mellem New York hver tredje, fjerde uge, New York, i weekenderne, og så tilbage til København og arbejde. Mm. Og det passede mig fint. Jeg synes, New York var en fed by, og begyndte at få smag for det amerikanske her. Og jeg besluttede mig faktisk for at flytte til USA. Og vi stoppede. Så jeg tænkte, jeg skal ikke flytte til New York, da hun boede der. Så jeg rykkede til LA i stedet for. Og jeg solgte alle mine aktiviteter herhjemme. Afviklede dem på et års tid. Mm. Jeg lavede en fejl, fordi at jeg tog så de her penge, og jeg havde tjent på min firma og investeret en kæmpe del af det i ejendom. Jeg havde været i ejendom hele tiden. Jeg havde solgt sommerhus og renoveret lejligheder og alt det her. Mm. Og ejendomsmarkedet i København gik jo bare sådan her. Så alle jeg kendte var i ejendomsmarkedet. Folk var blevet bolighandlere, og de var ejendomsudviklere. Ja. Og jeg, ikke? Altså, jeg røg også ind, og jeg købte nogle ejendomme. Jeg købte en ejendom nede i Store Kongensgade med en 10 lejligheder i, og jeg købte sommerhuse, og jeg havde gang i noget i Bulgarien og alt muligt. Jeg rykkede faktisk til LA så med min lille engelske bulldog her og to kufferter, kendte ikke nogen overhovedet, og ville over at prøve at starte op derovre. Jeg var blevet træt af København, og jeg synes, at alt var bare så forudsigeligt herhjemme. Jeg var træt af at sidde inde på Café CC med mine venner og sidde og tale om frivillige og så videre. Så tror jeg, der kommer pizza. Ja, super. Pizza og champagne. Du tager til LA med penge på lommen? Ja, jeg tager faktisk til LA med lidt penge på lommen. Eller det vil sige, med lidt penge på lommen, men med nogle ejendomme i Danmark, som jeg tænkte, jeg kunne leve af langsigtet. Eller også sælge. Og være rimelig godt ved muffen egentlig. Så jeg var ikke sådan helt afhængig af, at jeg skulle arbejde de næste 5 år. Nej. 10 måske, hvis det gik godt med de ejendomme. Det gik bare ikke særlig godt. Og ejendomsmarkedet, det crashede jo fandme i København, i Danmark, i hele verden. Også i USA. Det var lige der? Ja, det var lige der. Det var i 8-9, ikke? Så ja, det var lidt problematisk. Og jeg sad jo i LA. Jeg havde min kæreste fra hende, jeg var stoppet med, var så faktisk kommet til LA også. Hun flyttede fra New York til LA nu. Så vi var sammen igen. Jeg havde lejet et hus i Hills. Og der boede vi. Og jeg havde en bil og så videre. Og der var også selvfølgelig udgifter forbundet med det. Jeg gik og levede af de penge, jeg havde herhjemme, men jeg ikke rigtig havde. Og jeg skulle i gang med at lave noget, jo. Så jeg startede et hotelblad. Mm. Et hotelblad? Mm. Mm-hmm. Det var en idé, jeg havde fået fra en af mine venner her i København. Han lavede et blad for Dangtager, som var super fedt. Og det havde jeg annonceret i, da jeg havde ret floven. Og jeg så ham her, Sten Thysen, som er en af mine rigtig gode venner. Hvor et fedt liv han havde. Han var god til mennesker, god til at sælge, det også. Og han var rundt til receptioner og ting og sager. Og han havde det her fede blad. Og jeg tænkte, det kan jeg sgu også gøre. Og jeg spurgte ham så, om han kunne hjælpe mig. Det vil han gerne. Så jeg lærte lidt af ham. Og jeg anede ikke noget om, når det var blad. Og så gik jeg over og besøgte hoteller i omkring LA. Og prøvede at få en aftale. Og det lykkedes mig endelig. Det var svært, men det lykkedes mig. Og jeg fik en aftale med nogle hoteller, der ligger ude på stranden ude i Santa Monica. 2 5-stjerne hoteller. Det ene hedder Shutters on the Beach, og det andet hedder Casa del Mar. Og de ejede også et hotel op i Santa Barbara. Og jeg bildte dem ind, at jeg var en stor publisher fra Danmark, der lavede hotelblade. Og nu vil vi ekspandere til USA. Og det tog lang tid, jeg skulle igennem masse møder og snak og alt muligt pis. Det tog mig et halvt år, inden jeg havde den aftale, der var på plads med dem. Og så kunne vi gå i gang, og de fyrede det reklamebureau, der lavede deres blad. Ja. Så du var ikke helt ærlig? Nej, det var jeg ikke. Men altså, jeg skulle have en aftale. Men jeg rymede selvsikker, fordi selvom jeg ikke havde lavet blad før, så vidste jeg godt, at jeg kunne lave et blad, der var bedre end deres. Jeg så nemlig deres blad, det var rigtig dårligt. Og det kunne ikke være særlig svært. Så vi er i gang med at lave et blad.
Så skulle komme ud 2 gange om året. Og det var på den måde, at det var et luksusblad med luksusannoncører, luksushistorie til 5-stjerne hoteller selvfølgelig. Og det var baseret på, at jeg skulle leve af annonceindtægterne. Mm. Men at gå rundt og sælge annoncer til et blad, der eksisterer i 2008-2009, hvor folk faktisk begyndte at tale om internettet og printede ting og sager. Undskyld, online-medier. Lad mig bare sige på den måde, det var en udfordring. Og vi fik ikke... Jeg troede, jeg kunne gå ned til Gucci og Rodeo Drive og bare sælge dem en annonce, men det var sådan lidt... Altså, jeg prøvede at ringe til dem, de var sådan lidt... What? Altså, alt sker sgu da fra vores kontor i New York. Det burde man jo vide. Det ved jeg i dag. Alle pressekontorer i USA, altså når ligger i New York, stort set, og du får ikke bare lige solgt ind. Det foregår på en helt anden måde. Så det var sindssygt hårdt. Og vi kom ud med vores første blad efter 6 måneder. Og det var et fedt blad. Det var en blanding af danske annoncører, men også lidt mere lokalt, end egentlig bare, hvad kan man sige? Jonas Avierter, tak for det. Ah, perfekt. Det var mere lokale annoncører ude i Santa Monica-området, end det var de store Gucci og Louis Vuitton og sådan noget, ikke? Mm. Men bladet var rigtig fedt. Hotellet elskede det. Gæsterne elskede det. Det blev reddet væk. Jeg overlevede første nummer, udgivelse. Og folk sagde til mig, hvor er det kanon. Når du først kommer med det første, så bliver det meget nemmere i nummer 2, fordi folk kan jo se det første blad. Det var selvfølgelig for rigtigt. Så jeg var i gang med at tælle til nummer 2. Det var sgu ikke nemmere. Jeg fik ikke rigtig tjent nogen penge på det. Jeg fik byttet mig til en masse lamper og tæpper og alt muligt andet lort. Det kunne jeg ikke leve af. Så jeg var ved at løbe tør for penge. Det tog 6 måneder om at få aftalt med hotellet. Så tog det 6 måneder om at komme ud med det første. Og så tog det 6 måneder mere for at komme ud med det næste. Så nu er det gået 1,5 år. Og jeg har lavet de her blade. Jeg havde lovet hotellet, at de altid skulle have blade i deres lobby og på værelserne. Men gæsterne elskede det blade her, så det blev revet væk, så jeg blev helt trygt det igen. Og det gik jo fra min bundlinje. Jeg tjente ikke en skid. Men bladene var super fede. Så det var et flot mesterværk. Men efter 1,5 år kunne jeg også sige, okay, det her, jeg gider ikke engang lave det. Jeg gik op og ned ad gaderne ude i Santa Monica og bankede på dørene til butikkerne. Og jeg kan huske, hvor iskolde folk var. Altså det var, jeg kom op til en, noget jeg aldrig glemmer, det var en historie, hvor jeg kom op til en smykkebutik faktisk. Hvor der står en fyr i jakkesæt og kigger på mig gennem glasdøren. Og jeg går over mod ham og tænker, nu går jeg fandme over selv eller nogen, så han er, kom så, du kan godt gøre det, kunne jeg sige til mig selv. Kom over mod døren, og døren er åben, og så kigger han bare på mig. Så lukker han bare døren, klik, og så kigger han på mig gennem ruden, klik, låser han døren. Kom bare sådan her, no, not interested. Og så kunne jeg bare gå igen. Og det var sådan der hele tiden. Jeg fik så mange tæsk. Og jeg kan huske, jeg havde ikke engang lyst til altså, at køre på arbejde, det vil sige køre ud til Santa Monica, for jeg boede inde i Hollywood Hills der, og prøvede at komme ud og sælge nogle annoncer. Jeg havde det simpelthen. Og jeg vidste, jeg skulle i gang med noget andet. På et tidspunkt, der havde jeg været i Indien med min kæreste. Ja. Min shaman, der havde fortalt mig om nogle forskellige spirituelle sten og deres virkning. Mm-hmm. Blue lapis, matte onyx og så videre. Og det havde jeg faktisk tænkt på. Den virkning, de her sten havde, det var meget sådan imponerende over at kigge overvejet. Samtidig så løb mange af mine venner i København rundt med Shambhala-armbånd. Mm. Og de armbånd, de koster 50-100.000 og 200.000 og så videre. Og selvom jeg havde penge, og da jeg havde penge, så kunne jeg sgu ikke få mig selv til at købe sådan en dyrt armbånd. Nej. Det synes jeg ikke, at de hang sammen. Så tænkte jeg, da jeg havde t-shirt-firmaet nogle år tilbage, der spillede jeg squash nede i Fitness.dk nede i København, nede i Adelgade. Mm. Og en af mine venner, han havde lige vundet dansk iværksætterpris. En af dem, jeg spillede med. Mm. Og jeg husker, vi sad ude i Steambadet faktisk og talte om forretninger og sådan nogle ting. Og han sagde, Janik, prøv at høre, det er så skide genialt, det jeg laver. Jeg har et online, lille online butik, hvor jeg sælger smykker. Og det hele kører, og jeg har lige vundet den her iværksætterpris, og det hele kører bare hjemme på min lejlighed. Jeg har jo en lejlighed, så han på 150 kvadratmeter, og et værelse er min virksomhed. Fordi de her smykker, de fylder ikke en skid. Nå, tænker jeg så. Og jeg sidder og tænker på, at mit t-shirt firma ude på Amager, det var 800 kvadratmeter, hvor vi havde en truck, der kørte rundt, og hylder fra gulv til loft, og alt muligt. Med en sindssyg husleje. Og her der havde jeg en fyr, som tjente kassen op fra hans lejlighed.
et værelse, hvor han sagde, jeg har bare fra gulv til loft, har jeg bare sådan nogle små skuffer, hvor jeg har alle mulige ting liggende. Sådan ring, den fylder ikke noget, vi shipper den. Og den sad også i baghovedet på mig. Så alle de her ting kom bare ligesom sammen. Jeg sad derovre i LA, og jeg var løbet tør for penge. Jeg var flad. Jeg sad oppe i Hollywood Hills i vores hus. Jeg måtte ringe til landlorden og sige, prøv her, jeg har ikke råd til at betale $5,500 mere om måneden for det hus her. Jeg bliver nødt til at flytte. Så sagde de til mig, prøv her, vi er så glade for dig som lejer, for du er så sød, og du betaler til tiden, og du passer på vores hus. Hvad kan du betale? Så sagde jeg, 3500. Så sagde jeg, det er så betaler du bare 3500. Så sagde jeg, okay, tak for det. Så lejede jeg et værelse ud til en kammerat og hans kæreste. De flyttede ind nedenunder og betalte $2,000, så boede jeg selv for 1500, tror jeg, og sådan noget med min kæreste der. Og så var gode råd dyre. Så sad jeg sådan lidt og havde nogle søvnløse nætter, hvor jeg sad og kiggede ud over byen og tænkte, okay, jeg nægter at give op, men jeg var flad. Jeg overvejede, om jeg skulle gå ned og blive dørmand på en klub, eller om jeg skulle gå ned og blive bartender, eller promoter, eller hvad fanden jeg skulle gøre, fordi jeg burde næsten gøre et eller andet. Du tænkte ikke på at vende hjem? Det var bare, nej, det måtte jeg nægte. Det måtte jeg bare nægte. Jeg var kommet for at leve min drøm ud. Ja. Og altså, plan A var bare at blive der. Jeg ville igennem. Jeg ville succes det. Det måtte jeg bare. Du har også forladt Danmark som en succes. Det var det. Med penge på lommen og ejendom. Og, ja, jeg var 35 år gammel, da jeg flyttede til USA. Jeg boede ude i siloen i penthouse-lejlighed derude. Jeg havde en Range Rover, og jeg går E-type, og butikker på strøget, og Ralph Lauren, og t-shirt firma, og det kørte døde af, en masse gode venner, og det fedeste liv, altså. For at forlade det liv, for at forlade ens venner, og give op, og ofre alle de ting, der skal ske noget bedre. Ja. Ellers så, hvorfor skulle man så gøre det? Ja, præcis. Og jeg kan huske, at jeg gik og tænkte på, da jeg gik med det blad her, ikke? Da jeg ikke virkede, gik jeg og tænkte på, at jeg var fandme ikke flyttet til USA, for at lave noget, jeg ikke kan lide. Altså, det er meget, meget vigtigt, at man laver noget, man elsker. Og det havde jeg lovet mig selv. Og jeg kan huske, at jeg havde lovet mig selv, da jeg boede i Danmark. Nu sad jeg og lavede noget, jeg ikke kunne lide. Og jeg tænkte, at det går ikke det her. Og det var det, der fik mig til at stoppe med det. Så nu vil jeg ind og lave noget, jeg godt kunne lide. Altså jeg gik og tænkte, hvad kan jeg egentlig finde ud af? Hvor er jeg god? Jeg er god i tøj og fashion og sådan nogle ting. Jeg er god til at sælge og alt det her. Så gik jeg over. Jeg vil gerne lave et fedt smykkefirma, armbåndsfirma, smykkefirma til herre, til mænd. For jeg synes, der var et hul i markedet. Der var ikke noget fedt. Der var kun det her Zambala, som er fedt. Var fedt, er fedt. Men alt for dyrt. Og lidt mere flashy med diamanter. Jeg vil gerne lave noget, der var lidt mere spirituelt. Og bare lidt mere fashion, hvis man kan sige på den måde. Så kom jeg op med en idé. Så begyndte jeg at arbejde på det. Så begyndte jeg at visualisere det. Og så gik jeg i gang. Og så købte jeg noget snor. Simpelthen. Så købte jeg nogle perler. Så fik jeg lavet nogle sølvkugler med det her flyttede lille logo i, som skulle være mit logo. Det var fordi ham shamanen sad på et tæppe ude i Indien, hvor der var små flyttelier på. Og så fik jeg lavet dem downtown i LA. Så jeg havde en ven i LA, der havde et smykkefirma selv, en fyr. Han lærte mig, hvordan man lavede den her bindeteknik, den her gamle makramé-teknik, der er 2000 år gammel, som jo er den der måde, man bandt de her shambhala-armbånd på. Det lærte jeg. Så sad jeg ved et IKEA-bord ude i min garage, med bilen parkeret halv ind over garagen, så sad jeg over et hjørne. Det står mig rimelig klar, for jeg har jo lige vist det på nogle billeder til det her event nede i Spanien her, for 3 dage siden, hvor jeg holdt foredrag om det. Og der sidder jeg i joggentøjet over i hjørnen i en kold garage. Og i starten af bordet, jeg sad og håndbordede hullerne i den her skide perler, fordi de var for små til at kunne få den her snor igennem. Så jeg sad og bordede med sådan et enkelt bord ned i det. Altså jeg sad og bordede mig selv i fingrene og sådan nogle ting. Det fandt jeg så ud af efter noget tid. Jeg kunne faktisk godt få de her perler med lidt større huller. Så begyndte jeg at købe dem med lidt større huller. Og så lærte jeg at lave armbånd. Og så gik jeg bare i gang med at lave armbånd. Og jeg kørte på. Og jeg fik lavet en lille kollektion. Kørt ud og til nogle butikker. Jeg kørte ud til Malibu, til en butik. Jeg havde været ude og sælge annoncer til. Som faktisk havde købt annoncer i din hotelblad. I mit hotelblad. Lige så stod jeg derude med en kollektion af armbånd. Så sagde jeg, hvad fanden? Laver du også armbånd? Jamen, det er noget nyt, jeg er i gang med. Jamen, det er den, jeg leger. Ah, okay. Så sagde jeg, prøv at høre, vi vil ikke købe dem. Vi vil gerne lægge dem ind i kommissionen.
consignment kommission, tror jeg, det hedder på dansk, ikke? Ja. Så jeg lagde 10-12 armbånd ud til dem i kommissionen, som de så kunne sælge. Det her, det var altså i 2009 i oktober måned. Så går jeg hjem og laver nogle flere armbånd. Jeg går rundt og prøver at få dem ind flere steder. Så får jeg dem også ind i en butik, der hedder Traffic, nede i Beverly Hills. Og efter en måned, så ringer jeg ud til Malibutikken og spørger, hvordan de har solgt de her armbånd her. Og de har solgt okay, de har solgt 4-5 stykker. Så jeg køber hen en check for de her 4-5 stykker. Og det var sådan set fint nok. Så fik jeg dem solgt ind til den her butik Traffic. Og det gør jeg i starten af december. Og jeg startede med min sidste $5,000. $5,000, når du har en husleje på 3500, og kæreste og hund og en bil og sådan noget, det er ikke så meget. Du var simpelthen, hvad der var tilbage på kontoen? Ja, jeg var flad. Og hvad med ejendommen og sådan noget i København? Var de bare væk, eller hvad? Dem havde jeg fået afviklet. Kort sagt, jeg havde måttet aflevere dem tilbage, for ikke at gå konkurs. Så dem, jeg havde købt dem af. Jeg havde købt en ejendom, for eksempel. Den her lån, noget af det, så havde jeg lagt noget i udbetalingen. Og så havde jeg brugt min egen penge på at totalt renovere den. Flere millioner kroner. Så den der ejendom, jeg har leveret tilbage til ham, der havde solgt den til mig. Han fik bare, et år efter, fik han ejendom tilbage med totalt nyrenoveret ejendom. Nej. Jo, så jeg ikke blev konkurs. Jeg kunne ikke styre den. Var det bare til et stort rødt nul? Totalt nul. Jeg havde så levet lidt af huslejen, der var kommet ind derhen til. Men der var ikke noget at leve af tilbage, så der var ikke nogen, der kom ikke flere huslejepenge ind. Jeg har måttet sælge, jamen jeg har solgt rup og stop. Altså til, der var, problemet var, at der var jo ingen penge i markedet, så der var ikke nogen, der kunne købe noget. Nej. Så hvis du ville sælge en lejlighed, så var det en lejlighed, der kunne koste måske 1 million, der kunne du få ingenting for, altså whatever. Så jeg var fuldstændig skudt tilbage. Så nu er jeg presset, sidder jeg med min lille armbåndsfirma, har købt nogle perler og noget snor, sidder ude i min kolde garage. Og jeg tager så hjem på juleferie i 2009. Og der har jeg havde fået lavet sådan nogle ruskinsposer med lilla indeni og sort udenpå, og så med det her flotte lille logo. Du sidder og smiler. fordi jeg sidder lige og tænker på en situation, fordi det var et billede, jeg også havde fremme her for nylig, hvor jeg sad og nede på Cafébiografen i Vejle. Hvor jeg var gået i byen i gamle dage, der sad jeg og den vinter, eller den jul, og mødtes med en af mine venner til en gløk, og så sad jeg og lavede armbånd dernede på et bord. Han købte en 3-4 armbånd, han lige skulle have lavet, så jeg havde faktisk løst perler med i nogle poser. Så kunne man skulle lige bestille sit eget armbånd, så kunne jeg sidde dernede og lave dem. Det tog cirka en halv time at lave sådan et armbånd med lighter, og jeg havde det hele med. Så solgte jeg lige til 3 af mine venner, så fik jeg noget kontanter ind. Så havde jeg jo penge nok til lige at købe en flybillet tilbage til LA. Det var så flad, jeg var. Så det var virkelig scratch. Jeg kommer tilbage til LA 27. december 2009 fra min juleferie i Danmark. Der er jeg rimelig presset jo. Der skal ske noget nu. Og jeg ringer til den her butik ude i Malibu og spørger, hvordan det er gået med salget. Men her i julehallen, det er jo den vigtigste måned, siger han, ja, det var dårlige nyheder. Den trend, den er sgu over. Nå, sagde jeg, det var da godt nok ikke så godt at høre. Jeg har lige startet jo. Janik, trenden er over. Vi har kun solgt 2 armbånd her i december. Jeg tror ikke, du skal regne med det her, det bliver sådan noget. Okay, så måtte jeg jo købe ud og hente de der penge for de 2 armbånd. Så fik jeg $200-$300, eller hvad jeg fik i hånden. Der var der lige lidt penge til lidt mad der. Så tænkte jeg, den anden butik, jeg havde, den store, der lå i Beverly Center, i Beverly Hills. Og det kan jeg huske, der var hedebølge i LA, så det var super varmt der i juni. Det er jo normalt lidt koldt, og kan godt regne og sådan ting. Der var 28-30 grader, eller 35 grader. Så jeg tænkte, jeg orker simpelthen ikke at ringe til dem for en dårlig nyhed lige nu. Jeg er rimelig slået ud over det her. Så jeg venter med at ringe til dem til efter nytår. Og så lå jeg og solede mig på dagen med min hund og min kæreste. Ja. Og lukkede alt ned, hvad der hedder realiteter og virkelighed. Og så gad jeg bare ikke lige at tænke over det. 2. januar. Så ringer jeg til den her butik nede i Beverly Center og siger, hey, nede til Traffic. Jeg vil bare lige høre, om I havde solgt nogle armbånd. Er du sindssygt, siger de så. Det er gået sindssygt godt. Skynd dig at komme herned. Okay, siger jeg, så kører jeg derned. Siger Janik, vi har solgt alt. Jeg fik en check på $7,000. Og $7,000, det var mange penge, ja. Og jeg skulle bare skynde mig at køre hjem og lave nogle flere. Jeg var helt opringet, ja. Så jeg kørte jo hjem med armene over vejret.
Så kørte jeg hjem i garagen, og så sad jeg og lavede armbånd til næste morgen kl. 10. Så jeg stod dernede med en 30-40 armbånd. Det tog lang tid, jeg skidte armbånd. Jeg sov ikke den nat, og sad bare og lavede armbånd, stod ned og gav dem en ny sending. Og de ringte til mig sidst på den eftermiddag, og sagde, at de er solgt igen. Fordi de havde venteliste, så de havde bare ringet til folk. Og sådan kørte det simpelthen bare lige derfra. De sprøjter de her armbånd ud. De har aldrig set noget lignende, og folk elskede dem, og så videre, så videre. Og så sagde de til mig, også, der er mange celebrities, der køber dine armbånd. Jeg kom fra Danmark og tænkte, celebrities. Ja, so what? Jamen, de er sådan lidt, der er mange celebrities. Nå, ja, hvem? Jamen, det var nogle radioværdier og tv-folk, og folk, jeg ikke kendte alligevel. Det er jeg sgu ikke så imponeret over. Jeg var fra Klatrup, jo. Det, jeg var mest interesseret, det var at tjene nogle penge, så jeg kunne overleve. Sådan gør det egentlig. På hjemmefronten går det dårligt. Min danske kæreste, hun er sgu træt af vores forhold, så hun smutter. Og det er stadigvæk skuespilleren fra New York? Ja, ja, det er hende der, den danske, der ville være skuespiller. Ja. Hun vil ud og prøve at blive skuespiller nu, og gøre, hvad der skal gøres for at blive det, tror jeg. Så hun smutter og skal ud og udleve sin drøm nede i Hollywood. Og tænker jeg, det var da ikke så godt. Det var egentlig okay. Så lejede jeg det andet værelse ud. Jeg havde nu havde jeg en fyr boende nede i kælderen. Hans kæreste var så også smuttet. Det var fint. Og så havde jeg et værelse mere. Det lejede jeg ud til en anden dansker, der faktisk, som ham her, den ene han kendte. Så jeg havde to drenge boende nede i kælderen, og vi blev venner. Den ene har jo god til noget webdesign, og den anden har jo god til sådan noget kreativt. Så de boede dernede for en $1,500 per mand nu. Så jeg bor for 500 ovenpå. Det vil sige $500 i husleje. Det er okay. Og jeg boede i master bedroom op på den øverste etage, og så havde jeg jo garagen, hvor jeg sad derude og lavede perlearmbånd. Allerede ugen efter, at den danske kæreste er smuttet, der bliver jeg kontaktet på Facebook af en pige, jeg ikke kendte så godt, men okay, hun sagde, prøv at høre, Janne, jeg har en veninde, der bor i LA. Vil du ikke ud og mødes med hende? Så sagde jeg, nej, jeg er lige blevet single, jeg gider slet ikke at mødes med nogen. Jamen, hende er hun altså rigtig dejlig, jeg tror, du kunne lide hende. Nej, jeg er slet ikke interesseret. Så sagde hun, er dansk russer, hun har boet over i 10 år, og hun er playboy-model. Nå, okay, så jamen, sådan lige et billede. Og det gjorde hun så. Og det var så Masha, du ved, med store bryster og hvad ved jeg. Og jeg tænkte, okay, lad mig bare tage en blind date med hende. Så vi røg på date kort tid efter, ja, 3 dage efter, og så begyndte vi faktisk at date. Så startede et nyt liv. Så havde jeg en playmate-kæreste. Gik til festival på Playboy Mansion, som noget helt normalt, og så det indenfra. Fantastisk. Og så lavede jeg armbånd og solgte armbånd på kryds og tværs, og firmaet gik rimelig godt. Den 18. april på min fødselsdag 2010, der sidder jeg med lidt influenza og har ondt af mig selv på en restaurant nede i downtown LA med ham, der jeg boede med, en af dem, og vi sidder og tager sammen, og så bliver jeg ringet op at P. Diddy, han gerne vil mødes med mig. Og han var nemlig ude på at skyde en musikvideo lige nu. Lige nu, om jeg kunne komme lige nu. Så kunne jeg selvfølgelig godt, sagde jeg så. Så sagde jeg, skal lige have nogle armbånd, så, hvis jeg kan vise ham til ham, vise de her armbånd til ham. Så vi kørte hjem, mig og min kammerat, hjem i garagen. Så pakkede jeg en masse armbånd, og så kørte vi ned og mødtes med ham downtown. Han havde lige fået 2 nye lejearmbånd af hans stylist ugen før. Og det vidste jeg faktisk godt, fordi stylisten havde ringet til mig og sagt, hey, jeg har lige mødt en fyr nede i Ralph Lauren på Rodeo Drive, der står med det fedeste armbånd. Jeg spurgte ham, hvor han havde fået det hen, og han sagde, at det var hans kammerat Jannik, der lavede det, så jeg fik faktisk nummer, så nu ringer jeg dig op, om jeg kunne lave dem til Diddy. Så tænkte jeg, ja, det kan du da godt. Det sjove var, at jeg blev introduceret til P. Diddys kæreste på det tidspunkt, Cassie. Hun havde sgu også købt et armbånd til ham ugen før, så jeg tænkte, Diddy der og Diddy her, okay, fair nok, men lad os nu se. Og så Diddy, han havde fået de her armbånd og synes, de var så cool. Og nu vil han gerne møde designeren. Så der kom jeg, kørende ned på et shoot, hvor de var ved at skyde en musikvideo. Rick Ross og ham, og en ny upcoming stjerne, som jeg ikke kendte på det tidspunkt, der hed Nicki Minaj. Og jeg legner de her armbånd ud, det er altså kl. 1 om natten, på en parkeringsplads nede i downtown LA, med en masse vagter og helikopter, jeg ved sgu ikke hvad, der var gang inden. Legner dem op på et bord, og de går helt amok og synes, de er super fede. Og derfor har jeg taget mit første billede med en celebrity. Og apropos sociale medier og så videre, der var jo kun Facebook rigtig dengang, der var ingen Instagram og sådan ting.
Der får jeg taget et billede med min iPhone 2, tror jeg, det var sådan lidt rimelig grynet, men det var sgu meget godt. Og jeg spørger ham selvfølgelig, om jeg må tage et billede, siger han, ja, det må normalt, siger han, så tager jeg $20,000 for at tage sådan et billede, men du er en cool fyr, så det gør vi bare. Okay, så står jeg for taget det. Så går jeg hjem, og jeg uploader det her på min Facebook, og så går jeg i seng. Og der vågner jeg så op næste morgen, og der har jeg fået en masse likes og kommentarer og alt muligt. Og selvfølgelig kommer kommentarerne fra Danmark. Wow, det er Photoshop, hvad er bullshit og sådan noget, ikke? Det gav i hvert fald en masse effekt, og jeg tænkte, fuck, jeg har sgu noget af det rigtige her. Og det gav ligesom lidt til mig. Derfra, der begynder Didi egentlig og hans crew at bestille armbånd ved mig. Løbende hele tiden i de næste par uger. Og han skal bare have flere, han skal have halskæder, og han skal have til hans venner, og han køber ind til ham og ham, og de er ude hele tiden jo, sådan nogle ting. Så der bliver bare købt armbånd, og jeg fiser rundt og leverer armbånd til dem på alle mulige steder. Jeg begyndte at hænge ud med Didi og de drenge der. Han er en vild person. Altså, det er American celebrity, når det er vildest. De sagde til mig, prøv her, du er for fed en person, vil du ikke med i byen? Med i byen, med Didi, så jo, det ved jeg da godt. Okay, hvor skal vi hen? Nå, vi skal her, det her, bum, og der bare, de er ude hele tiden. Ja. Så der var jeg sgu lige pludselig også med Didi på Playboy Mansion, faktisk, hvor han skulle optræde. Og det skulle han sammen med Busta Rhymes, som jeg så møder for første gang. Rick Ross. Og så stod jeg i, og det glemmer jeg aldrig, der stod jeg inde i VIP-afdelingen op bag scenen på Playboy Mansion. Og der var 100 mennesker presset ind. Der var mange. De fleste var mørke, selvfølgelig. Didi er mørke, ikke? Så han hænger sammen med sine brothers. Og så var der et bord, hvor jeg stod rundt om, og så stod to bodyguards. Så var der Didi, Didis manager, og så Jimmy Irvine. Og så bliver jeg introduceret til ham, og siger han, oh, it's you with the braces, I heard about you. Så siger han, så sagde han, så okay, cool. Så han, but I love them, I would like to buy some. Så okay, så får han mit kort, det har jeg med, jeg er god til netværk, ikke? Bam. Og sådan kører det faktisk bare i starten, og så siger de til mig, de siger, prøv at høre, hvem vil du møde? Vil du møde nogen, give armbånd til? Vi kender alle, sagde de, entertainment. Og hvad siger du så, når du får det? Så bliver det også sådan lidt, jamen, hvem vil du møde? Det kunne jeg sgu ikke. Nej, siger jeg, it's okay. Og så jeg spurgte aldrig om noget egentlig, jeg var bare cool og med. Men på den måde, der mødte jeg så også alle. Uden egentlig at opsøge det, men jeg var på hele tiden. Jeg var bare på. Jeg på det tidspunkt laver jeg armbånd om dagen, og jeg er ude om aftenen, og folk kan på at ringe til mig for et studie, hvor de sidder ved at lave en plade, og klokken 2 om natten, og 3 om natten, fordi det er der, de arbejder, de her mennesker. Jeg var vågen, for jeg sad og arbejdede. Jeg arbejdede fuldstændig sindssygt. Jeg skulle lave armbånd til butikkerne, der bestilte, og jeg skulle ud og møde cool mennesker og celebrities og alt muligt, halløj. Så jeg fes rundt 24-7. Jeg dadede jo Masha, så hende spiste jeg lige lidt med, og vi hyggede os og bum, og så sad hun og kiggede på mig i græs, så gik hun i seng kl. 1, du ved. Så sad jeg bare og lavede armbånd kl. 4 om morgenen. Og nogle gange så faldt jeg bare i søvn ind over bordet, hvor jeg sad og lavede dem. Jeg havde en indre ild i mig, som var fuldstændig sindssyg, og jeg vidste, at jeg havde fat i noget på det tidspunkt der. Der begyndte at komme sådan en hype omkring dem. Folk alle steder fra gik fuldstændig amok. Jeg sad oppe i den her garage. Uden jeg ved hvordan, så var det bare viralt. Der var folk, der fik fat i min mobiltelefonnummer og ringede. Jimmy Irvine sendte en chauffør op 3 gange om ugen. Der ringede de inden for hans kontor, og der kom han bare uden op og ventede ude i sådan en stor Mercedes. Jimmy Irvine var ikke med, det var hans chauffør. Og så ringede hans telefondame og sagde, vi skal bruge et blåt armbånd, vi skal bruge et rødt, vi skal bruge det, så det er det, piger og herrer. De købte jo ind til Rihanna og alle de andre, fordi det er Interscope Records, jo. Fordi dem havde han jo signet alle de her, så han købte ind til en masse stjerner. De købte dem ind og gav dem til gaver, det var med spirituelle sten, just. Det var en fed vinkel til det, ikke? Så de sagde, det her, det kommer til at give dig godt good luck, og det her, det ene eller andet, du ved. De havde nogle forskellige betydninger. Og det vil sige, at min armbånd blev bare sådan spredt ud fra den indre kerne til celebrities, og så løb jeg rundt og gav den gas selv. Og så er Hollywood og LA så fed på så mange måder, fordi folk elsker gode iværksætterhistorier, og de hjælper faktisk hinanden på en sindssyg måde. Der er mange rygklapper derovre. Da jeg kom til LA i starten, der kunne jeg ikke engang komme ind på en natklub, kan jeg huske. Jeg var lige kommet der, og jeg havde været der en uge og skulle i byen, og havde taget en jakke på og cool og sådan nogle ting. Jeg skulle ud på en klub, og så stod de bare og sagde nej, jeg kunne ikke komme ind. Så er jeg bare sådan, okay,
Så bare to cool fyre, vi begynder at komme ind. Vi går ind og køber en drink, så vi ikke noget. Nej, sorry, you're not on the list, bye. Og der er LA hård, og det var en meget fedt at opleve, at have oplevet LA på den der måde, hvor du bare var nobody, og ikke kunne en skid, altså. Og se at være, altså bare på toppen, og hænge ud med celebrities, og jamen, når du så har prøvet det, og set det indenfra, jamen, så er der bare, så alt er åbent. Altså, der er ikke et sted, du ikke kan gå, altså. Så jeg prøvede virkelig at leve det vilde liv der, og begyndte at hænge ud med celebrities, og begyndte at gå i byen med dem, og se det indenfra, og var inviteret til alle mulige receptioner og pladeudgivelser, og jeg var med til Grammys og VIP-billet overalt, og alt muligt. Og det var bare super fedt, altså. Så var salg, det skæv, det går også bedre og bedre, og den måde, jeg så vil sælge på, og min business-idé for at få det ud de rigtige steder, det var, og jeg tænkte, okay, vi skal sælge alle de steder, hvor de cool mennesker er. Det steder, hvor jeg egentlig godt selv kunne lide at være, det var Saint-Tropez, det var Ibiza, det var Mykonos. Og der rejste jeg så til med mine smykker og lavede consignment-aftaler, altså kommissionsaftaler med butikker. Og vi solgte de fede butikker og de fedeste hoteller rundt omkring. Vi var på Hotel Byplads nede i Saint-Tropez, vi solgte ud på Nikki Beach, så vi var på det, hvor det virkelig var hottest, der var vi 11 steder i Saint-Tropez, som er sådan en lille badby, jo, ikke? I Frankrig, på alle de hotte steder. Og vi var på Ibiza på Grand Hotel, og altså, vi havde vores egen faktisk VIP-lounge inde på Pasha. Inde i VIP-lounge, der havde vi en VIP-rum. Det havde jeg, og det havde Christian Odiché, som jo ejede Christian Odiché og Ed Hardy. Han var også meget hot på det tidspunkt. Det var sådan ved at gå lidt ned, og der kom vi op. Så han havde også en lounge. Der var to rum, det er der stadigvæk. De er ude bag toiletterne. Hvis man er inde på Pasha nede på Ibiza, så er der en kæmpe stor VIP-lounge, og så er der toiletterne. Og dernede, der er to rum, der er aflukket, som er VIP, og der er mange celebrities inde. Det er to små beskidte rum på 20 kvadratmeter. Der fik jeg mulighed for at indrette sådan et rum og lave det til The Nearly Lounge. Og der fløj jeg så ned i en april måned, kan jeg huske, og var dernede selv og fes rundt og købte møbler fra IKEA og fik billeder sendt over fra LA med de her frames i, fyldt med celebrities. Så jeg lavede sådan en disco lounge med velour rundt, velour møbler. Og købte velurstoffer til at dække de her IKEA-møbler. Så havde vi sådan en rigtig disco-tapet, og så satte jeg en disco-kugle op, og så satte jeg bare billeder op af celebrities over det hele. Og dem, der kom dernede, dem, der var derinde, det var jo celebrities fra Hollywood. Fordi de var derinde, og det var sex, drugs and rock and roll. De havde en privat derinde, hvor de kunne ryge og tage stoffer, og fandt de ellers laver, altså derinde i sådan en lille rum, ikke? Og så kunne de se på skærmer, der skete ude på klubben. Det var DJ'sen, der skulle spille, de var lige derinde med deres crew, det blev sådan, det var så hyped, fordi mange af dem, de hang jo selv på væggene med armbåndene på. Så Nialaya var bare the shit. Mm. Og de her, der ikke var helt A-celebs, men B-celebs måske, de kom ned i butikken og sagde, hey, de kom ned og betalte for at købe armbånd, sagde de, kan du ikke lige tage et billede, må jeg godt komme op på den væg der også? Det stod folk og tiggede os om nede i butikken. Vil du give den? Hvem er en B-celeb, der er tigget på at komme på din væg? Hvem er det? Chris Brown er jo en A-celeb egentlig, men han havde jo haft en beef med Rihanna, fordi han havde slået Rihanna og sådan ting, så han var jo lidt B, kan man sige, og han er jo lidt en bad boy, og folk havde ham stadigvæk, men han er til gengæld en af de mest talentfulde, der overhovedet er, og han er faktisk en meget, meget sød fyr, men han er vild op i hovedet. Han kom ned og spurgte om det. Pizza og champagne. I sådan en periode, hvor det bare går dig så svinegodt, og du bliver taget med alle de der steder, ja. Hånden på hjertet, bliver du lidt en douche der? Hvordan undgår man at blive det? Jeg siger på en måde, jeg var glad for, at jeg var 37-38 på det tidspunkt nu, ikke? For der er gået et års tid jo, efter jeg startede. Og jeg er voksen, og jeg har aldrig set noget lignende i mit liv, selvfølgelig. Jeg er jo, altså fra jul, altså København, altså Danmark, altså ikke, det findes ikke her. Det er så vildt derovre, og det er svært at forklare, når man ikke ser, har set det før. Men altså, de lever i en subverden for sig selv. Det er fuldstændig sindssygt. Og man kan godt blive fanget af det. Havde jeg været i de 20'erne, så er jeg nok blevet fanget af det. Og så havde man jo nok festet med, og så var det afterparties og morgenfester og næste dag, og man har bare blevet ved, og man skulle bare have mere og mere og mere. Men jeg var sgu rimelig cool omkring det faktisk. Jeg var hele tiden rimelig fokuseret på, at det her, det var business. Så jeg var med, og jeg var god til at være med på det der overfladiske, hej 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 hej, ja, og sjov at være med og alt det her, og så bare smut. Når lejen var god. I stedet for at blive alt for opslugt af det, fordi celebrities i USA, altså folk, de slikker så meget røv på dem, det er ikke til at holde ud og kigge på, altså.
Og altså, jeg er jo bare en jyde, ikke? Altså, med benene rimelig meget på jorden og sådan noget. Så det var, jeg synes, det var meget fedt og spændende at jagte. Mens det her sker, så kommer Masha, altså alle halvanden måned ind i vores forhold, og siger, hun skal filme Hollywood Housewives, eller Hollywoodfruerne, som det hedder, hjemme i Danmark. Mm-hmm. Som hun er en del af, hun gerne vil have mig med, fordi at, vi er jo sammen med det her. Ikke? Så vi filmer det sammen. Så jeg begynder også at få en del presse i Danmark. Pressen fra alle mulige steder i verden begynder at skrive om det, fordi når du er sammen med celebrities, og du har et produkt, så begynder at skrive, Nia Leier og Armbånd, så vi får masser af presse internationalt. Men der bliver også skrevet en del om det i Danmark, og det begyndte selvfølgelig at blive irriterende for Shambhala. Fordi det var jo sådan noget, der lignede rimelig meget en Shambhala-armbånd, og det kan jeg også godt forstå. Mads, der har Shambhala, begynder at blive irriteret over det, og de har en butik midt i byen selvfølgelig, og folk render hele tiden rundt, og som nu er i Danmark, og siger til dem, har I set, hvad jeg ikke laver? Har I set det her? Har I set, hvad han nu har lavet? Sådan nogle ting. Så de bliver så pisse irriteret på mig til sidst, og fair nok, at de sagsøger mig for blandt andet kopiering. Ja, primært kopiering af trademark og designs og alt muligt andet. Det er ikke så heldigt. Så jeg vågner op en morgen, da jeg er på forsiden af 10-20 aviser og alle mulige steder, og overalt, altså står det. Det var Reuters, der havde sendt en pressemeddelelse ud via deres pressefolk, selvfølgelig. Så den ligger jeg, det er jo så, hvad det er, og den ligger jeg så og bokser med. De skriver rundt til alle vores kunder, vi har begyndt at sælge til butikker i Danmark også nu, at hvis de sælger vores armbånd, så vil de blive sagsøgt og alt muligt. Så kunderne bliver også bange for at sælge vores armbånd. Så det var jo lidt ødelæggende for vores marked herhjemme. Det var ikke så godt, kan man sige. Hvad gør man så? Enten så stikker man benene mellem hænden mellem benene, eller også så må man forsvare sig. Ja. Jeg gør det sidste. Den retssag, den tager 8-9 måneder. Ja. Og det var en periode, hvor jeg ikke, altså, det var et garagefirma stadigvæk trods alt. Ja. Det kostede mig $7,000, måske $8,000 om måneden, og nogle gange 10 i advokatomkostninger at forsvare mig. Det er mange penge. Ja, tjente du dem? Tjente du til dem? Ja, det gjorde jeg. Ja. Men altså, det er jo penge, du kunne have brugt på at markedsføre dig, og gøre alt muligt andre ting med de firmaer. Jeg sidder ude i garagen og laver armbånd, ikke? Jeg har altså et par ansatte nu, så skal jeg så lige sige også. Vi sælger i alle mulige butikker. Jeg har ikke åbnet min online butik endnu, for jeg er bange for at blive kopieret rent faktisk selv. Men samtidig skal jeg rende og bruge penge på at bruge så mange penge. Det er mange penge at bruge. Det ved enhver iværksætter på at forsvare mig. Og det var, jeg var jo, hvis jeg skulle tabe den sag her, så var det jo hele min eksistens. Det var hele firmaet, der ville blive tabt, og så kunne jeg ikke gøre det her. Og nu havde jeg endelig fat i noget rigtig godt derovre og sådan ting. Gudskelov, så skriver de til mig efter 8 måneder, om vi skulle forlige den, og det ender med, som jeg gør. Jeg tror, både Shambhala og jeg selv kan sige i dag, at der er jo plads til begge i markedet, og jeg har stadigvæk stor respekt for Shambhala, og synes, det var fede smykker i dag. Det gør de også. Men de laver noget andet, end jeg gør. Så sådan er det. Og udover det, så synes jeg egentlig, det er meget sundt at have konkurrence. Det holder sikkert også dem på tæerne, at jeg er i markedet, og det holder også mig på tæerne. Så det er sgu fedt, og jeg ønsker dem det bedste. Det var en fed måde, det blev forliget på, og så kunne jeg ligesom se fremad og putte det bag mig. Og jeg besluttede mig for at åbne en butik, så jeg tjener ikke så mange penge endnu, men jeg tager et stort sats og får så åbnet en butik nede på Melrose, hvor jeg indretter den til at lave den fedeste butik overhovedet i sådan et kæmpestort lokale med op til, hvad der er, 8 meters loftet og frie spager og sådan noget. Virkelig cool. Jeg åbner en butik, og så flytter jeg min produktion ud af garagen. Og så jeg har ligesom butikken ud mod Melrose, stor butiksfront, super fed, på måske 100 kvadratmeter. Så har jeg 100 kvadratmeter kontor inde bagved, hvor jeg har mine ansatte. Jeg har begyndt at have nogle ansatte nu. Og så har jeg produktionen ud bagved. Det skal lige siges faktisk, i garagen, da vi var ikke ude i garagen, der er vi faktisk 17 ansatte til sidst. I en garage? Ja, i en garage. Den garage, det er ret sjovt, fordi den garage, den ombygger jeg faktisk i det der første år, halvanden år, flere gange. Jeg starter med at sidde selv ved et IKEA-bord. Jeg starter, og det er et IKEA-bord og en lampe til $10 og en havestol. Der sidder jeg og laver de første armbånd, det er det, jeg har billeder af. Og så flytter jeg så, og min bil holder bag ved mig. Og der på et tidspunkt ruller jeg så et tæppe ud i midten og flytter det der bord ud, hvor jeg sidder i midten. Og så får jeg en ansat, der sidder over på den ene side, og så en ansat her, og så en mere. Og så kan jeg begynde at rejse og prøve at få det ud til butikker og sådan nogle ting.
Så bygger vi om i garagen, og så får vi dækket den port til ud mod vejen, fordi det støver jo ind under sådan en port, ikke? Og larmer og alt muligt. Men vi er altså 17 mennesker, der arbejder i to hold. Men hold 1 kommer klokken 6 om morgenen. Jeg sover inde i mit soveværelse, men jeg kan jo høre, når folk kommer ind klokken 6. Og altså, der var aldrig roligt hus der. Altså, det var fra 6 til 3 skulle de være der. Og så kom næste hold fra 2 til... eller 6 til 4 og fra 2 til 12 om aftenen eller sådan noget. Men jeg kan huske om eftermiddagen, fordi folk havde siddet, der er så mange mennesker, så var ilten så dårlig i den garage der, så vi måtte tage pauser. Der var jo kun én dør i den ene ende, og så ind til huset. Og så var der et lille vindue, så vi måtte faktisk have folk ud, og så lige luft ud, for at få ny ild ind. Og vi havde sådan nogle der blæste ren luft ind, havde jeg sagt, fordi det var bare, altså folk blev sådan dizzy af at bare sidde og lave armbånd. Og det var varmt, det var ikke rent noget aircondition og sådan nogle ting. Så det, da vi rykkede ud i den garage ned i den der butik der, det var virkelig et stort spring for virksomheden. Ja. Så du rykker direkte fra en garage til Melrose? Ja. På hvor mange år tog det, den rejse? Halvandet år. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det var vildt, ja. Halvandet år, så var vi i gang. At lave tv, altså et reality-tv-show i USA, det er klokken 7 om morgenen, så ruller der 3 busser op ude foran, og så stiller 20 mand ud, og lydstudier, og altså er fuldstændig overdrevet. Alle skærme i huset, hvor der er Apple eller et eller andet, og jeg bliver klistret til. Der må ikke være logoer på tøjet, og lamperne drejes, og altså huset bliver bygget om til et studie, og så følger de egentlig vejen, og det gør det også på vores kontor. Så vi filmer i 3 måneder, og filmer det her reality-show. Det er et shit show, fordi at de andre, så vi altid deltager, de skændes på kryds og tværs og går fuldstændig amok. Jeg prøver faktisk at få det bedste ud af det, og jeg er faktisk den, der er mest normal, vil jeg sige, på showet, nok også min kæreste skyld, hun prøvede at holde mig rimelig meget i snor. Men jeg var rimelig cool omkring det, og jeg havde en klar strategi, at grunden til, at jeg lavede det her, det var egentlig på grund af, at jeg vil have PR for mit firma. Så vi filmer nede omkring mit firma med min kæreste, som der arbejdede for mig. Vi kunne lave nogle små sjove skænderier, der var kontrolleret, vil jeg sige. Og vi lavede en casting nede på kontoret, hvor vi fik nogle modeller ind og gik for os nede på kontoret og sådan nogle ting for et shoot, vi skulle have. Vi lavede et fedt shoot ude i Malibu, og vi lavede sådan en masse fede ting, som folk gider at kigge på. Så det var staged reality? Det var staged reality. Jeg kan slet ikke se et reality show mere i dag, for jeg kan se, hvordan alt er så staged. Altså man ser, når man har lavet sådan noget, så kan du ikke engang holde ud at se noget af det mere, for det er staged. Ja. Og det var staged reality. Men jeg lavede alt omkring, primært omkring Nia Leia, for at få PR på det. De andre, de løb bare rundt og skarp sig og lavede en mulig latterlige ting. Så da det her kommer ud, der får jeg selvfølgelig super meget ud af det. Og det er pissegodt for min virksomhed. Det bliver vist 13 lande og alt det her. Det floppede ikke i USA. Det blev godt, men det blev ikke taget op til næste sæson. Bravo knalder 30. De kom ud med 30 nye shows hver år, og de tager 3 videre til næste sæson. Så du skal være i den. Folk kunne lide det her show, men de kunne fandme ikke forstå, hvad vi sagde. Amerikanerne, de kunne forstå vores accenter. Der var en tysker, en albaner, en svensker, en italiener og alt muligt. Så amerikanerne, de sad og siger, hvad fanden? Nogle af dem talte så dårligt engelsk, kan man sige, så der var faktisk subtitles på dem på tyskerne og sådan nogle ting. Så de faldt ikke, og det gider amerikanere ikke. De gider ikke subtitles. Nej. Så det var kun en sæson, men det var kanon godt for mig. Og det er noget, der stadigvæk, altså vi ryger op SEO-mæssigt. Altså for vores online butik, jeg har åbnet det tidspunkt, ryger vi så højt op, og hvor vi stadigvæk er oppe på grund af de her ting dengang faktisk, så det har været fantastisk. Jeg ryger til, nu flytter jeg så ud af det gamle hus, hvor jeg har været før, ryger over til Beverly Hills og får en Ferrari, og livet kører og spiller smart, og du ved, kører ud af og lever min drøm ud. TV-show, bla bla bla. Men på den anden side, så kan jeg også mærke på det tidspunkt, jeg også vil være så træt, altså jeg er træt af at se mig selv stå sådan her sammen med celebrities. Jeg er træt af alt det her overfladisk. Jeg føler egentlig, at nu havde jeg faktisk ligesom fået udlevet min materielle drøm i hvert fald. Jeg havde jo Ferrari, G-Wagon, fedt hus i Beverly Hills, og fyder den af, og bare løb rundt og lavede alle mulige sindssyge ting. Men altså, du bliver mættet af det også, på en eller anden måde. Altså, åndeligt er du ikke fulfilled, kan man sige. Jeg tager til Thailand faktisk, og tager ned til et børnehjem, hvor jeg tager ned og besøger, og bruger en 3-4 dage med dem, og spiller fodbold med de her børn. Det er et børnehjem, der hedder Sanelli House, der ligger oppe i Nord-Thailand, hvor der bor 170-80 børn, der har HIV. De er i alle aldre, og det gjorde faktisk dybt indtryk på mig.
Så det går jeg meget ro over egentlig. Jeg bruger $10,000 på at købe sportsartikler og sodavand og alt muligt. Så jeg fylder sådan en trokker vane op dernede og går ud og giver til det her børnehjem. Og så bor jeg ude i børnene. Det er en præst, der hedder Father Joseph, som styrer det, jeg har været i kontakt med. Så jeg tager ud, og så de har sådan en helt setup, hvor jeg kan bo derude, og de laver mad til mig om aftenen, og han er så skidtød, han er ude at finde Carlsberg. I got Danish beer for you, sagde han. Så jeg havde fået en kold Danish bajer med ham om aftenen, og så havde jeg snakket og sådan nogle ting. Det var sgu en super fed oplevelse. Jeg bruger 2-3 dage med nogle munke derude og sådan nogle ting. Jeg går lige en lille clear hjernen lidt. Og så tager jeg hjem, og så laver jeg en lille kollektion med 2 herrenbånd, 2 damearmbånd, hvor at 70% af det, som der vil blive solgt, det gik til de her børn. Og vi samler $20,000 sammen og sender ud til børnene faktisk, til børnehjem bagefter os. Og omkring julen, er vi henne i 14-15 nu, der får jeg sådan et stort billede af dem, hvor alle børnene sidder rundt om sådan et kæmpe billede af mig faktisk, hvor der står, thank you, Yannick and Nialaya. Så det var en fed oplevelse. Yeah. Bare at give noget tilbage også, ikke? Yeah. Så ændrer jeg lidt strategi med firmaet, og tænker, nu trækker jeg mig lidt tilbage. Og i stedet for bare at sidde sådan her og med celebrities noget, fordi i mellemtiden, von Dutch var gået sådan her og gået op og ned, og Christian Odichet og Ed Hardy var gået op og ned, og folk sammenlignede lidt Nia Leia med det, med de her tøjfirmaer, så var meget celebrity-drevet, fordi at, bare fordi vi var sådan meget celeb-agtige, og jeg kunne se, hvordan det var gået med de andre, de var nærmest lukket de her firmaer, så jeg tænkte, okay, jeg trækker mig sgu lidt tilbage, og så stopper jeg med at lave celebrities, og så prøver jeg faktisk at lave et smykkefirma, vi laver halskæder og ringe nu og sådan nogle ting, hvor vi bliver et rigtigt smykkefirma, hvor vi ikke bare er afhængige af celebrities. Mm. Og så prøver at køre en lidt anden og mere cool stil og sådan nogle ting, og det gjorde vi så. Den måde, min mindset fungerer på, det er sådan meget positivt. Det er nok en af mine stærkeste kvaliteter. Jeg er altid meget positiv. Og det tror jeg, man skal være som iværksætter. Når jeg tænker over det, så har jeg nogle succespunkter, som jeg lever efter. Mm. Det er jo selvfølgelig follow your dreams, ikke? Og det handler om, at det er sådan en kliché-ting, man siger, ja, man, hvordan fanden følger man bare sin drømme? Men det er jo mere, om det føles godt i maven. Altså om det, man laver, det føles godt. Mm. Og også så tør at gå ud i sin comfort zone. Fordi jeg tror, der er for mange mennesker, der bare lever, altså hver dag står bare op og laver det samme, og de er sgu ikke sådan helt glade, de er heller ikke helt, ikke glade, de er bare sådan mellemvare, og det har aldrig virket for mig, jeg er måske mere ekstrem, jeg vil bare prøve at have det fedeste liv, og det er, for mig har det altid været meget rigtigt bare at leve et average life. Og noget af det, der har hjulpet mig også, det er, at i den tid, hvor der er så meget virvare, og der er meget virvare altid, altså når man laver sådan noget her, fordi det her jo faktisk det, jeg har gjort med Nia Leia, det er jo også lidt showbusiness på en eller anden måde, ikke? Ja. Fordi der har været så mange tv-shows og meget presse på det og sådan nogle ting, og hvor jeg hænger ud med de her celebrities, de første cirka 4-5 år er det, altså hele tiden, der er så meget virvare, så meget larm i kulissen. For at du kan holde styr på dig selv, så mediterer jeg, og for at have en indre ro, og for at have klarhed og fokus for alle de ting, der sker hver dag. Og morgenen, når jeg står op, så laver jeg sådan en priming, som det hedder. En priming-øvelse, hvor jeg, inden jeg begynder at rode med Instagram og alle mulige andre ting, står jeg op, og så laver jeg sådan nogle åndedrætsøvelser, hvor jeg trækker åndedræt ind. Det gør jeg 30 gange, gange 3. Og så sætter jeg mig ned, og så sidder jeg og tænker på 3 ting, som jeg er meget taknemmelig over i mit liv, hvad der er sket. Ikke noget, jeg selv har gjort, men der er sket mere eller mindre, uden at jeg selv har gjort noget ved det. Mm. Og så sidder jeg og tænker over 3 mål, jeg har i livet inden for næste år, der skal gå i opfyldelse. Og så sidder jeg og ønsker, du ved, alle dem rundt om mig, alle dem, jeg overhovedet kan komme i tanke om, også mine fjender egentlig, hvis det er nogle af dem, eller folk, man ikke er venner med, altså ønsker folk det bedste faktisk. Så jeg ikke har nogen dårlige tanker om nogen. Og så sidder jeg sådan og mediterer i 10 minutter. Og den seance, den tager 20 minutter. Bum, så er jeg klar til dagen. Mm. Og så er der en vis ro og styrke på og fokus på dagen. Og så er det bare fuld skrald. Og så, altså jeg har sgu aldrig været særlig god til regninger og sådan nogle ting. Altså det er ikke min stærke side. Men hvis der er en ting, jeg er god til, så er det at arbejde. Og jeg kan udarbejde de fleste, for jeg kan jo arbejde fuldstændig sindssygt. Altså som sagt, så kan jeg gå på arbejde altså klokken 9 om morgenen. Og så kan jeg arbejde til klokken 3 næste nat. Mm. Og så kan jeg stoppe, og så kan jeg gøre det igen, og så kan jeg gøre det igen. Mm. Det kan gøre en 3-4 dage i streg. Og det er min max.
så kan jeg mærke, så begynder jeg at få ind i halsen, sådan, så skal jeg faktisk have noget søvn, eller sådan ordentligt søvn. Og sådan. Trods alt. Trods alt, ja, det kan jeg mærke. Og det er god til at passe på mig selv lige at sige, okay, ro på. Noget af det, som, man virkelig, altså, virkelig vigtigt, det er, at man altså, som iværksætter også, men også som menneske, at man, man er ligeglad med, hvad andre folk tænker. Og på et tidspunkt, og det er noget, jeg kan bringe tilbage til en historie, jeg lægger også på, at det er det, jeg siger til folk, tag rygsækken af. Da jeg er flyttet til LA, der kan jeg mærke der med de her celebrities, der begynder at gå amok med mit firma, og celebrities og billeder og alt det her af folk, at folk, altså, jeg går altså sådan lidt stadigvæk, ej, hvad, jeg er ikke så vild med at poste, og hvad skal jeg skrive, og tør jeg, og det her, fordi i bund og grund, så gik jeg over, hvad fanden folk vil sige i Danmark. Fordi man er her, jamen, man er meget dømmende på en eller anden måde, og man har jo janteloven, ikke? Ja. Det har man jo selvfølgelig også stadigvæk, og det er også fair nok. Men den lever jeg ikke under, og den her, jeg har aldrig gjort, det gjorde jeg heller ikke, da jeg var herhjemme. Og jeg er altid sådan lidt en smartass, og står også ved, men altså, jeg har sgu også meget selvhumor og selvironi omkring det, og kan godt tage pis på mig selv, så jeg er ikke selvholdtidlig på den måde. Men jantelov og alt sådan noget pis der, det har jeg det svært med. Så jeg gik og tænkte på, okay, jeg kan huske, at jeg tænkte den tanke her, jeg var fandme ikke kommet til LA for at gå rundt herover og holde mig selv tilbage. Fordi jeg kunne mærke, hvis jeg vil gøre det, så kunne jeg ikke komme nogen steder i LA. Fordi du kan ikke engang forklare amerikanere, hvad jantelov er, hvis du skulle forklare nogen det. De kan ikke forstå det. Nej. Hvis du prøver, så virker du bare som en idiot. Og sådan ser de på dig, som om du er jo plat. Og det siger jo noget om, hvor plat janteloven egentlig er. Den er så plat. Så prøv at forklare det til en amerikaner. Det er jo den største joke. Så jeg besluttede mig for på et tidspunkt derovre. Og det var jo, og det har jeg slet ikke noget med min daværende kæreste at gøre, men da hun smuttede og sådan nogle ting, så var jeg jo ligesom alene, reborn, startede på en ny, sad og lavede fucking perler ude, jeg sad og trak perler på en snor ude i garagen, og startede ud, og så lagde jeg bare alt det der pis bag mig, og så gav jeg den fuld skrald. Mm. Og så begyndte jeg at poste de her celebrities på Facebook i et strøm, altså spammede med venner, de må have været så skide trætte at se på mig, ikke? Med hele tiden nye op, og det og det og det. Men jeg var også bare pisselig glad, og det har jeg faktisk været lige siden. Og det er en styrke, at jeg har slet ikke det der filter for, hvad andre tænker, og om folk kan lide mig eller ej. Mm-hmm. Jeg er ligeglad, og det er jeg vitterligt. Jeg kan lide de fleste mennesker, vil jeg sige, og jeg har sjældent problemer med folk. Altså, jeg er helt sikker på, at der er nogen, der synes, jeg er en mundfuld, og jeg fylder meget i landskabet og så videre. Og hvis jeg kan gøre nogle ting om, så vil jeg være mindre brutal i min, ikke min fremgangsmåde, men måske min måde at være på for nogen. Altså, det har været med rimelig skarpe albuer til højre og venstre. Mm. Det, sådan er det bare. Så det bedste forsvar er tit et angreb? Det er det, jeg har kørt, desværre. Det er det der med at køre frontalangreb. Altså, når der har været en stop-klods for mig, så er jeg bare braget lige igennem. Men det har det jo så krævet for, at jeg kunne komme her til hver dag, kan man sige. Og det har ikke været nogen midler altså, for at stoppe mig. Det har jeg bare blevet nødt til. Det er mega konkurrencepræget der i USA, og folk er sindssygt over os, altså, det er vildt over os, altså, det er et hårdt marked. Folk kommer jo hele tiden fra hele verden, altså med en god idé, alle vil noget. Ja. De kommer også fra Danmark, altså der er jo ikke nogen dansk skuespiller, der ikke har været over, altså alle prøver, alle inden for musik, skuespil, design, produktion, alle prøver at make it i USA. Hvis de er gode i deres eget land, så kommer de til USA for at make it, for ja. Det er jo først, når du virkelig har make it derovre, at det betyder noget, kan man sige. Mm. Og det er jo fedt, der er så mange danske skuespillere, der egentlig brager igennem nu. Det er jo super fedt altså at se. Ja. Så jo flere, jo bedre. Inden for mit felt har jeg bare gjort det på min måde i hvert fald, og det, ja, det er jo sådan, det er. Jeg har været utrolig glad for, at du tog den her chance med mig, ja. og gav mig så meget af din tid. Det er jeg meget taknemmelig for. Fedt. Så afslutningsvis, så vil jeg gerne udfordre dig. Ja. Fordi du virker som en mand, som ikke er bleg for en udfordring og tage en chance. Den ultimative chance, ja. Eller risiko, man kan løbe, ja. Er jo russisk roulette. Ja. Der betaler man så absolut den ultimative pris, ja, det er hvis rigtigt. Man fucker op i det. Ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Nu findes der et amerikansk firma, som har lavet en roulette. Okay. Det er en jelly bean. Roulette. Den kender jeg ikke. Så nu her om lidt, ja. Så drejer vi hver ser den her, ja. Og så lander hjulet på nogle af dem her. Ja. Og så er der en jellybean. Ja, det kan jeg se. Som ser sådan der ud. Og den tager du fra æsken, ja. Og den smager så enten af fersken. Nej, okay. Eller af bræk. Nej, er det rigtigt? Mm. Fuck, hvor klamt. Du kan også være så heldig, at det bliver mellem sådan en rigtig dejlig pære,
Eller en bussemand. Nej, hvor klamt. Og jeg gør så det samme. Okay, lad os prøve det. Eftersom du jo er gæsten ja, i det her program. Jeg er jo rim i kredsen. Så ja. Tænker jeg, at det... Okay, så jeg skal starte. At du ligger ud. Sådan. Sådan der. Der var også et lyd på. Så er der fart på. Hvad står der her? Juicy pear eller en... Nej, nej, nej. Burger. Der er to grønne i den her. Du må frit vælge, hvad for en af dem, som du putter i munden om lidt. Ja, okay. Og mens du gør det, så drejer jeg. Det var da en satens klam i ting, den her. Og får den enten på tutti frutti eller stinkt sokker. Ja. Wow. Skål. Okay, skål. Tak nu. Den smager godt. Det kan min også. Jo, det. Sådan. Yes. Sådan. Ej, jeg skal på det. Tak for nu, Erik. Det var skide hyggeligt. Der bliver lidt nervøs. Wow.